Goddag derude, Brise her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Grunden til, at jeg lige kigger ned, det er, fordi jeg lige skal holde øje med, hvor jeg skal køre hen. For vi er på vej ud for at hente Nana, som også er med på Brise FC. Og for et stykke tid siden, der var Nana en tur i Godmorgen Danmark. Det er der, jeg kommer til at sidde over på den anden side. Ja, kan jeg vise dig noget mere? Ja, det glæder jeg mig til. Så skal bare se Nana. Hej Nana, godmorgen. Prøv du lige at vise, hvad du kan med den bold der. Præst. Vi har et par sekunder heroppe. Nana. Nå, men der kan du stå hele dagen, kan vi sige. Så laver vi lige den her slap. Ej, men sige. Ja. Ja, du er faktisk så. Det er vigtigt, at man tror på sig selv. Hvor hun var inde og snakke om sit hår. Hun har en sygdom. Jeg ved ikke lige, hvad sygdommen hedder, men det gør, at den gør, at du mister hår. Der er jo en grund til, at jeg har de her brede pandebånd på. Fordi at det er en sygdom, jeg har, som hedder alopecia. På dansk så hedder det plastikallerhed. Det var hun så inde i Godmorgen Danmark og fortælle om, og Nana, hun er virkelig, virkelig sej. Så vi skal ud og hente Nana, og så skal vi ud i en hal, og så skal vi ud og spille noget fodbold, men så skal vi også lige høre, hvordan det er gået Nana, siden hun var med i Godmorgen Danmark. Jeg ved, hun har fået en masse beskeder fra folk, der har rost hende helt vildt, så det glæder mig til at høre lidt mere til. Så hvis I glæder jer til at møde Nana, så like gerne videoen, for vi er faktisk hjemme med hende lige om 2 sekunder. Nu står hun hernede. Hun er gang med at træne. Jeg er pyntet op til Halloween. Og se om hun er klar. Hun har ikke hørt, at bilen kommer. Kæft en lydløs bil, vi har. Har musik i ørerne, eller hvad? Det har hun ikke engang. Jamen, du kan ikke høre bilen, det er hybrid. Jeg står lige og prøver at slå et kort. I er jonglerer? Ja. Nej, så vil. Nej, du ødelagte det. Jeg kom op på 4.000 et eller andet, tror jeg. Nej, så smadrer du det. Jeg kan lige derhen af mine ting. Ej, du har ødelagt hendes rekord. Ej, du får det helt dårligt. Skat. Jeg tror bare, hun var i gang med at træne det. Det må være nedad. 4.000, det er virkelig meget. Og hvad er hendes rekord? Det ved jeg ikke. Når jeg har stået 4.000 gange, det er jo vildt mange. Det har taget tid jo. Ej, det er jeg ked af. Ja, det er jeg sgu ked af. Men det er så fandme sjovt. Fik du det med? Det håber jeg. Hvor hun hoppede op. Halløj. Halløj. Der er børnelås på. Ja. Ej, det er vi så ked af. Ja, det går nok. Det er en hvide lang rekord. Hvad er din rekord egentlig? Ja, hvad er din rekord? Det kan jeg ikke engang huske. Jeg prøvede bare at komme højt op. Og hvor lang tid har du brugt på det? 25 minutter. 30. Så er vi kommet ud i hallen. Jeg har lige trænet i 40 minutters tid. Nana er stadig i gang. I gang med at prøve på et trick, der hedder LAATV. Ej, prøv at få den her fra sit eget kamera. Ej, hun har været i gang i lang tid. 36 minutter. Også et andet trick. Så er du ikke bare på det samme trick? Nej. Så det må du lige bevise nu så. Ja. Ej, hvad laver du? Ej, pas på. Du skal nok få den. Ja, det går. Hvordan er det så gået, siden du var med i Godmorgen Danmark? Jamen, det er gået virkelig godt. Altså, der er mange, der har taget rigtig godt imod det. Ja. Meget. Var det ikke grænseoverskridende at skulle foran alle sammen? Nu ved jeg godt, at du havde lagt noget op på Instagram, som havde fået et hav af visninger, men at skulle stille sig op på national TV. Ja. Jamen, altså, jeg var meget nervøs i starten. Ja. Men da først det kom ud, så var jeg virkelig lettet, fordi at folk tog virkelig godt imod det. Ja. Jeg kan se, at du har lagt noget op på Instagram her for nylig også, hvor ja. Du har lavet en video, hvor du har lavet lidt sjov med det, med tricksdelen. Ja. Hvilke fordele der er, hvis man nu ikke har så meget hår på hovedet, og hvilke ulemmer det er. Ja, nogle gange så den her i vejen jo. Ja. Så er man bare håret af. Thank you.
Så er vi færdige med selve træningen. Du fik ikke lige lavet tricket nu, men jeg tænker, vi går ud bagved lige bagefter, og så prøver vi at se, om du ikke kan få den lavet. Har du nogensinde set det, jeg har bag på mit ben? Nej. Har du nogensinde set den blodår, jeg har på benet? Nej. Prøv at lægge mærke til den her. Nej. Har du aldrig set den? Nej. Så ser man, om hun kan se den. Nu ved jeg godt, at dit er måske lidt mere synligt end mit, når du tager håret af. Jeg ved ikke, om du har set nogle rigtig gamle klips af mig, hvor jeg har sådan et knip ind på. For 6 år siden, der gik jeg altid med sådan nogle knip ind. Og jeg sagde altid til folk, at det var fordi, jeg havde ondt i knæet. Men jeg havde slet ikke ondt i knæet. Det var fordi, jeg ikke gad at vise den her blodår. Jeg har aldrig set det før. Og det er lidt samme historie, at man jo gerne vil prøve at skjule det, men man er også lidt irriteret over, at man ikke bare kan vise det frem, som det er. Og jeg går ud fra, at det er vel også fordi, du får så mange spørgsmål. Du er træt af, at du hele tiden skal svare på det ene spørgsmål efter det andet. Yeah. Hvorfor mangler du noget hår der? Og nogen, der troede, at jeg havde kraft, eller at jeg havde en stor pande. Lægerne siger, at jeg kan godt få det opereret væk. Jeg kan bare risikere, at det popper ud igen. Så det er jo ikke noget, der generer mig. Det er jo ikke noget, der gør ondt. Ligesom med hår. Det er jo ikke noget, der gør ondt. Men jeg var bare irriteret over, at folk hele tiden skulle spørge ind til det. Hvad du har på benet. Skal jeg stå og forklare det hver eneste gang? Og når du har forklaret det 100 gange, så gider du ikke rigtig forklare det mere. Så den nemme løsning for mig var ellers at bare tage de her grimme, de er rigtig grimme, knæben på. Eller så havde jeg lange bukser på. Så derfor så lavede jeg altid shows i lange bukser før. Det vidste jeg ikke. Nej. Nej, jeg tænkte bare, jeg har ikke nævnt det på YouTube, men tænkte nu, når du havde delt din historie, så tænkte jeg lige, at jeg ville dele et eller andet med dig. Så er vi to. Hvorfor ligger du ned? Jeg er træt, og fordi jeg lige har gjort det. Der er gode nyheder. Ja. Den er lige blevet lavet herude. Og den her gang skulle du ikke bruge... Ej. 16 minutter næsten. Nej, jeg er i gang med at træne en ny træk. Jeg kan den allerede. Så sæt der. Og så bare aktion med det. Yes! Jeg lader den ramme skal min ryg lidt. Jeg viser den lige hurtigt. Oh. Der. Det var jo som at se mig. Ja, det er så bedre, at du rammer med ryggen. Ja, det var god. En japaner, der har fundet på det her træk. Jeg tror ikke engang, jeg er nødt til at se, hvad der skete. Jeg kan ikke lave den langsomt, det skal gå hurtigt. Okay. Nå, der var den jo. Så kom vi til vejs ende med videoen her. Så fedt at få spillet lidt fodbold med Nana. Nana, du er simpelthen så sej, og jeg synes stadig, det er sejt, du har været inde i Godmorgen Danmark og stå frem med din historie. Nu valgte jeg lige at dele noget med jer derude, men selvfølgelig også med Nana, med den blodår, jeg har bag på benet. Nu skal det jo ikke lyde som om, at det er noget totalt voldsomt. Den er måske lidt mere synlig, end man kunne se i videoen. Jeg har lige set klipsene. Men når det så er sagt, så er det jo ikke en sygdom, jeg har, eller noget, der gør ondt. Vi har jo alle sammen nogle små ting på vores kroppe, som vi ikke er helt tilfredse med. Det kan være, at der er nogen, der har et modermærke siddende på halsen, man ikke er så glad for. Vi har en masse modermærker på ryggen, eller en masse fregner, eller whatever. Vi har alle sammen et eller andet, vi sikkert ikke er helt tilfredse med. Og det er også derfor, jeg synes, det er så sejt, at Nana, hun har stået frem med så stor en ting, som er meget større end det, jeg har. Nu skal det ikke ligesom om, mit er kæmpestort. Det er en meget, meget lille ting. Og det er selvfølgelig også noget, der kan være med til at inspirere andre, at Nana har været med i Godmorgen Danmark. Det har inspireret andre. Hun har fået en masse beskeder fra folk, der har samme historie, har samme problem, men ikke rigtig har turde stå frem, hvor det så har givet dem lidt selvtillid og tro på, at det faktisk er okay, at man har nogle små problemer i hverdagen. Men udover det, så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med. Husk selvfølgelig at like videoen og abonnere på kanalen.
Følg Brise FC på de forskellige sociale medier, vi sætter kæmpe stor pris på. I kan selvfølgelig også gå ind på briseakademiet.dk, hvis I vil lære en masse ting med fodbolden. Og så kan I selvfølgelig også gå ind og følge Nana på Instagram, freestyle_lind_3d'er. Ellers så håber jeg bare, at I får en fantastisk dag, og så ses vi bare i den næste video. Ha' det godt derude. Hej.